Da war Musen. Gojauten. Hey, og så har jeg lige ude i lobbyen igen. Jeg vidste ikke, hvornår du kom. Goddag, du. Klokken 9 er vel klokken 9? Ja, det er rigtigt. Ej, det var der det så også... ikke helt for mig, kan jeg se. Næsten. Ja, ja, ja. Hvad laver altså, fætter? Altså, Wilf, han er i Vordingborg og ser sin datter, du. For satan. Det skal sgu også passe. Det er godt, han gør det. Ja. Nå, du skulle ikke have besøg alligevel. Nej, han tog sgu til Norge igen. Nå, jeg troede, det var jeg troede, det var overnattende gæster, hvis du forstår. Nå. Ej. Det kunne sikkert være hyggeligt at ligge i ske med Toranas, men that's not Med hvem? Nej, det var en kollega, der... Ham har du vel aldrig mødt, egentlig? Nej. Vores marketingman fra Norge. Vi havde salgsmøde i dag, så... Altså, jeg har kun dengang Frode var der. Hvis han ikke er der stadigvæk. Det er han ikke. Det er vi tager på et andet tidspunkt. Ja. Du streamer, ikke? Jo. Yes. Men han kunne komme tilbage til Norge i dag, så gjorde han det. Så sagde jeg, jamen så drikker jeg bare lige. Det skal du ikke tænke på. You stupid son of a bitch. Er du på vej ind i spillet, eller? Jeg tror faktisk, den er inde i spillet. Ja. Det er i hvert fald connected, waiting for there. Hvor er du? Og går den over på TBB? Hvorfor skal du gå over på TBB der? Lige to sekunder inden jeg trykker ready, jeg skal lige se, at den ikke sidder og downloader et eller andet shit her fra Steam. Tror pauser den ikke det automatisk, når du spiller? Det gør den på min. I trust nothing. Jeg så forstå. Har jeg sgu trykket Så lad os få noget kylling. Fredagskylling. Ja? Ej, jeg så, så lige Disney show, så tog jeg herind. Okay, og det er hun glad for, det lille? Ja, det er hun begyndt godt at kunne lide. Okay. Ja, det var... Jeg ved ikke, hvor meget det hun fatter. Hun er 2,5. Over 2,5. Alright. Ja, det går bare hurtigt, det der, altså. Ja, det er helt vildt. Ringede os... der var en, der ringede til mig ud fra... ud fra Wolf Morgenthaler. Og spurgte til noget fra da jeg arbejdede derude. Og så var jeg sådan, fuck, det kan jeg ikke huske. Altså, jeg var tænkt, og så var jeg sådan lidt, hvorfor kan jeg ikke huske det, du ved, så lang tid siden er det ikke. Det var sidste år, sådan noget gik jeg for mig. Det er halvandet år siden, jeg har arbejdet derude. Det er bare fløjet afsted. Jeg vil bare, så lige, det er sgu over et år, vi har haft det her kontor herinde nu. Det er sgu nice. Det er simpelthen så det er jo over et år, jeg har skrevet de der striber til embedsværftet og alt sådan noget nu, ikke? Sådan, det var sådan, det føltes som om, at jeg startede på det for rigtig kort tid siden. Ja. Men det var også sygt lang tid siden, jeg har været ude i Flying Seafood, eller FSG Foods, som det hedder nu. Ja, så længe det hedder det. Nu ved jeg ikke, om vi skifter navn. Nå, nu må vi se. Skal vi prøve at hoppe her og se, om der er en køretøj, eller så tage nogle våben og gå op til grotten? Lad os gøre det. Det var jo i, jeg stoppede i december 14 eller sådan noget derude, tror jeg.
Så det er alligevel lige en sat siden, ikke? Ja, du stoppede vel lige da vi rykkede til Amagerbrogade? Jo, det var jo lige inden. Ja. Det er over 4 år siden. Det er også lang tid siden, jeg har skrevet til Tomahawk. Ja, jeg skrev lige lidt med ham her, men det er sgu nok også 1 år siden, jeg skrev med ham. Men tiden flyver. Når man er uden godt selskab. Hvad har han egentlig? Jeg ved ikke. Altså, jeg tror sidst jeg snakkede med ham, arbejder han stadig i det der One.com. Kan du se et køretøj her? Jeg kan se nogle douchebags, der lander. Ned ved det første af de her... Hvad fanden det er i dag? Lander jeg ikke der, hvor vi har Michael? Jo, det er mig, der ikke lander der, hvor... Der landede nogen med dig, min mand. Lige ved mig. Ja, og jeg kan høre et køretøj. Jeg kan godt høre det. Kom op mod Hvad siger du til bare at sprinte mod... Jeg tager lige den her vest med. Ja, jeg har Tommy og M16. Jamen, du er jo så ikke bare mod grotten. Jo. De kører op og åbner nu. Jo. Jeg ser på, hvordan du landede ved mig. Ja, det var der. Okay. Jeg mødte dem ikke. Det er ikke bare min faldskærm, du tænker på. Arachun! Go, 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 go! Tak skal du have. Og velkommen til det. Jeg tror ikke, at jeg har set dig herinde i chatten før. Velkommen til i hvert fald. Det er som om, de kører hele vejen derned, tror jeg. Jeg kan stadig høre bilen. Er de ikke kørt ind her, eller hvad? Der kommer en bil mere, tror jeg. Det kan godt være, de bare kørte den hele vejen ned. De er ikke kørt ind der, det kommer der en... så de kører den over til højre, ikke? Jo. Der er kampe dernede også. Ja, de har en afkører. Der er nok nogen, der har kørt ind herovre, så skal vi ikke sætte på det. Mm. Der er ikke nogen hjelm. Der holder en bil der. Jeg kan stadig høre en bil også. Tror du bare, de make a run for it? Det kan være, de kører en anden gang. Der holder også en bil. Der ligger et 4x her. Det tager jeg meget gerne på min M16. Hvem var det? Nok. Fik du ham? Ja. Den anden var over til højre, tror jeg. Ja. Der går den anden vej. Godt lavet. Var der en mere? Ja, det var mig. Du flushede bare ham der... Død. Godt lavet. Jeg tror, der er nogle andre på vej. Der er hjelm og untis til dig her. Hvad er det, der ligger der? Ligger en SLR heroppe, hvis du er her? Jeg tager den her, SLR. Ej, hvorfor kan jeg ikke? En død dude her. Han har ikke noget. Der er også en bil i vejen her. Der er nogen herop. Der er nogen herop. Jeg bliver skudt i ryg. Der fik han et par med SLR'en. Jeg skal bare lige passe på ryggen også. Skal vi prøve at komme ud? Har vi ikke det, vi skal bruge lige nu? Ja, den der fight har jeg da ikke tænkt mig. Oh. Kommer der nogen ned, derfra hvor vi kom ned? Tror jeg. Er du med mig? Ja.
Jeg har stadig kun Tommy her, men der er Tommy altså lærer, men... Har du meget Sysix 2? Jeg har 49 ud af dem, jeg har i magasinet. Okay, ja, det kan vi lige finde ud af, når vi kommer væk. Lad os lige komme væk. Vi skal et stykke. Skal vi ikke... Skulle I have taget en af bilerne? Den her bil er væk. Der var holdt en bil her, da vi... Ja, det gjorde der egentlig. Er noget, der kommer ud her, det der? Nej, tror jeg ikke. Skal vi ikke gå tilbage den vej ned, vi kom fra? Eventuelt loot, de og kom den fra. Vej, okay. Det er alligevel den vej, vi skal. Cirklen rykker som 30 sekunder, vi skal virkelig, virkelig langt. Jamen, det er også det. Er også det. Så lad os komme den vej i retning af cirklen. Altså, den kommer ikke til at give os så meget skade. Oh, ned på ned ad bakken. Ej, jeg fik lagt mig ned. Jeg satte mig ned. Jesus. Kan du hjælpe mig her? Jeg er nok. Tak. Jeg fik lige trykket... I fuck him with the slur. Hvad så? Du gik... Var det Insta? Insta? Eller hvad? It was you killed. Pas på. Ding dong ding dong ding. Bing bang bing bang bing. Har du nogen meds? Ja. Jeg har kun bandager. Tak. Kom over. Det var lige værre. Jeg kan ikke have dem. Perfekt. Hvad sker der? Not enough space. Perfekt. Jeg ved altså ikke, om jeg har døllet ham i Helmut. Jeg mangler også bare en vest. Jeg har bare smidt med noget. Klokken er Engel var en medicine man. Han havde frisk hjelm til mig. Nå, det er dig, der skriver, Mike. Ah, okay. Så en cheap hat til min SLR. Jeg lægger mig lige hernede og lige... Han har lidt forskelligt godt. Ja, men jeg skal bare lige heal mere op. What? Heal mere op? Ja, men jeg tog kun first aid op, så løb jeg væk, fordi jeg lå med i det hele. Er der noget, jeg skal tage og samle op fra ham, eller hvad? Ja, det tror jeg ikke. Jo, hvordan har din hjelm det? Der kommer nogen lige bagved os, Ulf. Op på træ, på harvesteren. Der ligger på tætter. Der er en lige på harvesteren. Jeg ser ham. Han er ramt to gange. Du fik ham, ikke? Nej. Jeg fik ham. Der ligger lidt match ved stenen. Tak. Ved den, jeg stod ved. Ja. Jeg har. Godt lavet. Han har sgu ikke det store, ham her. Har han en vest? Du har fire gange, ikke? Jeg har ingen vest. Han har en halslit toer vest. Bedre end ingenting. Og ham er hans vest er i stykker. Hvor var det, du blev nok til sin tid? Jeg henter altså lige de der to bajere. For jeg er ikke sindssygt meget match. Du fik et glas piller, ikke? Jo. Du fik da de to booster, jeg smed med, gjorde du ikke? Jo, dem har jeg taget. Hov, der kommer en bil nu. Hej. Så vi kan få den. Kommer der. Det her. Kan jeg ikke nu. Lad os komme afsted, Ulf. Ja, jeg kommer mod dig. Havde du noget 762? Ja, jeg har 49. Kan jeg ikke få 20? Jo. Hvor meget noget du har været igennem her? Jeg tog bare en bygning, så er det ikke lootet, men den blå kommer nu, så skal vi bare komme ind af. Jo. Har du flere booster? Jeg har en painkiller. Okay, godt nok. Har du jeg nok? Tager altså lige en pain nu. No pain, og no gain, som man siger. Ja, jeg har tre, og du fik også et par first aid kits, ikke? Og jeg har et enkelt tilbage.
Ja, jamen fint. Jeg har 3 stykker lige for et mere, når vi er et mere behageligt sted. Skal vi ikke ned til broen over, eller hvad? Nej, vi der er... Der er is på. Der er frozen. Frozen lake. It's solid. Kender det her map. Kender det? Ja, jeg ved, at det er solid på den her side af broen. Jeg mener, det er liquid på den anden side. Jamen det, jeg synes, vi er landet der så mange gange nu, jeg kan godt huske det der. Jeg troede, det var random. Nu. Det var... Jeg skruer lige lidt op her. Jeg kan lige høre, der kommer nogle løbende her i byen. Jeg skal lige vende mig til den nye skærm. Ja. Er det en nice machine, du har fikset? Jamen jeg har ikke lavet maskinen endnu. Jeg spiller stadig på den gamle maskine, den kommer først, delene kommer i næste uge. Så laver okay. Vi, der har været nogen her. Ja. Så laver vi computer, bare... computer samlet stream. Jeg skulle bare ligesom, der lever noget 762 på jorden, så. Det kunne udnytte. Okay, vi skal heldigvis ikke så langt, når vi er inde. Men der er så stadigvæk en god... Der er stadigvæk lige 1,5 kilometer ind. Man ikke der holder, der kommer en rimelig stor vej her. Jeg satte så ikke på det. Skal vi løbe af vejen lidt, eller hvad? Nedad? Skal vi bare tage den direkte vej ind? Men cirklen er alligevel en lille smule nedad. Det er bare så vi kunne se, hvis nu der var en bil. Åh. Men der kommer måske også en vej herop, eller hvad? Altså, jeg føler, vi er inden tiden er gået. Kan vi godt løbe en kilometer på 1 minut? Der er heller ikke en kilometer mere. Så løber vi hurtigt, ikke? Altså så løber vi, så løber vi Usain Bolt tempo over 1 kilometer, som han løber i på en 100 meter. Der er altså også kun været 1, 2, 3, 4, 500 meter tilbage. Og en setting? Ah. Altså til den første cirkel, ikke? Ja, okay. Godt ord igen. Godt ord igen. Det når vi sgu ikke til tiden, du. Nej. Bare vi ikke bare bliver skoldfuckt med det samme, vi kommer. Ja, det er irriterende. Det er så irriterende, som bare lige... Specielt det kan godt være, at vi skal løbe herned og ind. Specielt grund til, at det er player, og nogen tager ikke Apex. Ja, Apex, det er sgu for hurtigt til mig. Er du med, Simon? Ja. Jeg er med. Jeg løb bare ind for at se, om der lige lå noget 762. Som du efterlyste. Og jeg bruger det kun til sniperen, så jeg behøver ikke så meget af det. Mm. Hvis nu der lige noget for at låne noget fremme på bordet, ikke? Ja. Men du... Jeg ved ikke, hvor meget medicin du har, men jeg er rimelig limited på det. Jeg har kun et enkelt first aid tilbage og nogle bandager. Du kan godt se, at du løber ind i et bjerg, ikke? Det var derfor, jeg satte en marker. Du blev lige distracted, tror jeg. Jeg løber op igennem biler. Okay, det kan man snilt, eller hvad? Der er en trappe. Alright. Fint nok. Jeg kender ikke mappet så godt, så jeg tænkte bare, yowzers. Fedeste grund ever. Jamen, det er altså simpelthen bare, jeg er for dårlig til first person shooters. Til at spille noget, der går så hurtigt. Jeg er ikke så god til at pege med musen. Der er sgu lige et first aid mere her. Der var bare lige et first aid her, jeg lige kunne samle op. Der er ikke sidde nogen inde i det der compound. Nej. Fik jeg sgu lige noget mere 762 der, Ulf. Læha. Er jeg tæt på zonen nu? Du er inde nu?
Der er bare nogle boosters. Ja, det er rimelig døllet, hvis der sidder nogle irriterende sjæle inde i det compound her. Jeg smider lige, hvad jeg har af prefixes her på min marker. Ja. Jeg kan ikke garantere, at der ikke er nogen her, Ulf. Det lyder lidt... Det kan jeg, men det er ikke sikkert, at det passer. Det lød lidt som om, der var nogen ovenpå her. Der er åbent dør på bagsiden. Jamen, der var også åbent dør på forsiden. Men det var der ikke af den her. Og der var ikke nogen. Var der nogen? Jeg blev bare snydt. Jeg var for angst. Right. Det er mig, der lige har åbnet døren i dit hus. Der var ikke nogen. Jeg prøvede bare prefire. Så der sad nogen bag døren. Havde du noget 762? Ja. Sådan der. Great. Kommer en bil. Syd for os. Kommer kørende lige der. Ser du den? Ja. Knocket en. Jeg bliver skudt af en anden. Der var en oppe på compoundet deroppe, der skyder på mig. Ej, det er irriterende. Jeg prøver at komme du er ude i zonen, når den bevæger sig. Ja, jeg dør. Bare løb. Du kan ikke nå at få mig op. Har du noget medicin, jeg skal have? 4-8 bandager. Hvis jeg når det her, så er det for sindssygt. Fjernede du lige med? Mit cover der? Det var for at få dig med ind i bilen, så vi kan køre. Jeg kan ikke komme ud. F. Jeg er ude nu. Jeg har en granat. Det var en smuk, jeg smed. Okay. Jeg tager lige en bandage med her, hurtigt. World class save, det der. Ja, det må man sige. Godt lavet. Kommer zonen igen. Shit, vi mangler så meget meds. Ja, det kunne vi godt lidt bruge. Fik du kill på ham der? På vejen. Ham der, du knocked? Nej. Klamp, hvis han har fået ham op, du knocked ham der er sådan uden for zonen, gjorde du ikke? Jo. Ja, det han bare rullede ud, efter han røg ud af bilen. Jamen, det, ved du hvad? Ham, den anden der, han har nok taget mit kill. Ham, der skød på mig. Åh, oh, det er selvfølgelig han har taget det. Der er nok ikke meds her. Der har været nogen, der er bandager, hvis du lover på det. Kan bruge. Har du nogen first aid kits? Nej. Dropper lige et. Ja, jeg tager lige nogle flere bandager, så jeg kommer op. Shit, det var close. Godt lavet der. Forlad mig. Ej, jeg troede heller ikke, du ville kunne nå at få en bandage ind der. Don't think about me. Så var... Save yourself. Den er i gang igen. Save yourself. Den rykker ad med hurtigt nu, cirklen. Vi skal altså til at dræbe nogen med nogle meds. Ja, eller også vi bare slowplay den hele vejen. Jeg har desværre ikke flere boosters. Jeg er nede på en smokes. Der er en smoke, der er heller ikke meget utility i mig. Jeg har en enkelt HE. Oh. Var det en, der skød efter os? Ja, det ved jeg ikke helt. Jeg kunne i hvert fald høre det. Jeg kunne ikke høre selve skuddet, jeg kunne bare høre hans havtræk deroppe. Det lyder som om, de har en fest deroppe. Nu er der i hvert fald en, der tager hans opmærksomhed, håber jeg. Og så er der nogen oppe i det compound heroppe, ikke?
Skal vi ikke bare næsten bare løbe ind? Jo. Altså, vi kan vælge enten at se, om vi kan nakke nogen, der kommer ind, eller også så komme ind og være lidt... lidt fæsende og håbe på, at der kommer nogen til os med en masse medicin. Kan vi bare ind i den store compound der fremme, eller hvad? Jeg tror ikke, der er nogen der. Jo. Men hvad skal vi ellers gøre? Vi tager de her træer og sten, træer og sten i cover. Og der kommer nogen ind bag ved os lige om lidt. Der er en bil, der har kørt derind, kan man jo se. Men... Lad os bare tage det hus her, Ulf. Vi render direkte ind i huset. Ja. Og lukket der. Jeg lukker. Ja. Der var en lige der. Shit, han stod klar. Han tager mig fra trappen. Og der havde en makker. Så havde han en makker lige der. Jeg fik et chok. Han kommer nu. Der ramte han godt. Satans. Hvorfor nokkede jeg ikke ham, der kom op ad trappen? Fik et chok der. Ja, lidt. De var også træls. Mhm. Gennem en længere periode. Ja, en ret kort periode faktisk. Jeg ryger lige. Jeg har fået red air. Yes, yes. Så fint et sted var det heller ikke, var Mike? Jeg var også lidt for uopmærksom, det vil jeg gerne indrømme. Helt mærkeligt, jeg skal virkelig vende mig til sådan... at have skiftet til en større skærm. Det er super underligt. Til gengæld tror jeg, det bliver væsentligt bedre, når jeg så vender mig til det. Det var lidt ærgerligt, at han stjal mit kill ham den ene. Hvad med her? En bajer, det er godt. Jeg tænker lidt, hvad med vi begge to lander måske den store først, og så kan vi gå ud til hver vores god building, hvis der ikke er nogen med. Vi kan også lande på den ene god building. Er du der, Ulf? Ulf? Jeg fik 3 eller 4 før. Jamen jeg sagde, jeg kan bare lige nå at hente en bajer. Ja, jeg tænkte på... Jeg tænker, skal vi hoppe på den store, så vi lander samme sted, hvis der er nogen. Vi tager begge to i en god building. Jamen det er det, jeg tænkte, hvis der var nogen med, så kunne vi lande sammen, og så kan vi tage en god building hver, hvis der ikke er nogen med. Jo, så vi tager gul, hvis der er nogen med, og ellers så tager vi bare... Exacto mundo, som man siger på Miramar. Ja. Kom lidt tæt på der. Vi er alene. Kan du tage den sidste bagerste godt? Nej, vi er en. Der er to squads med, mand. Derude. De kommer helt derude. Jeg går på stor bygning, så... Det gør de ikke godt. Lad os bare lande her. Der er nogen på godt buildingen. Ja, der var to. Der landede en anden. Ja, det var dig, der landede der. Der lander en i den anden ende af vores bygning, tror jeg. Tog du lige den der? Jeg tager den der. Kom nu, samle op. Der er Skyl her. Vil du have det? Jeg har en M4 lige nu. Okay. Skal vi bare gå på dem? Skal vi bare gå over mod dem? Det tænker jeg ikke. Tænker jeg, jo vi skal have dem, men jeg synes ikke vi skal full frontal dem. Hvorfor ikke? Jeg vil gerne have en Helmut, hvis der er det. Der er to af dem. Han er i døren. Der er ikke så mange skud tilbage faktisk.
Har du to vest? Ja. Men jeg har ikke, jeg har kun 8 ammo. Jeg smider lige 25 her. 556, ikke? Jo. En op på taget. Nej. Hun fortrød det. Men der var jo to squads, der landede her. Altså, hvor er du henne? Jeg er inde i bygningen stadig. Er du derom? Ude på vores venstre. Ja, I hear it. Jeg har en næve. Der er en inde i den store lade nu. Okay. Det er lidt pres, der er også en oppe i det lille hus her. Ja, ja, ja. En nokket. Kan du lade? Jeg mætter lige. Ja, det er fint. Tror du, jeg tror ikke, vi skal gå den vej op, skal vi? Jo. Oh. Det var lige to. Godt lavet. Så skal vi bare dem på bagsiden. Stærkt spillet ud. Jeg ser en her. Ramt. Stod nede ved en anden guard building, ham her. Jeg tror, der er en tættere på os. Kan høre ham. Kan du høre ham? Ja, jeg synes, jeg kunne høre ham på bagsiden af det store lade her. Så jeg kunne høre ham løbe. Og mig, der bare crankede lyden højt nok op. Du har den vinkel der, ikke? Jo, der er en hernede. Blandt de små skure her, der var en, der løb hernede. Så bevægelse. Ja, han flanker os rundt. Han flanker os rundt den her vej. Fra skurene? Ja. Der er ikke den retning, jeg kigger i nu. Lad os lige holde os sammen lige altså. Ser du? Ja. Han var lige ved muren. Okay. Ah, fuck mig. Forkert granat. Ja, når Trulli trak sig mod højre, så det ud til. Det var der i hvert fald en, der gjorde. Ah. Det var ham der. Hvor er han af? Har du noget med? Ingenting, jeg har en gaskan. Jeg har 17 skud tilbage her. Jeg smider lige 64 skud her. Skal lige passe på, at vi ikke får en i ryggen. Fed fight det her, synes jeg. Kommer lidt længere ned mod dig.
langt væk. Der er en, der skød på mig der. Ja. Get away. Jeg skal ikke tage bilen og skride. Jo. Kør herned. Huh. Fed kamp. Han var noget langt væk. Åh, oh, det er bagfra. Jeg kører, kører. Ja, jeg kører, kører, kører. God damn! Shit! Hej, Zurich! Bare ind på de god buildings der. Close. Good driving. Der skulle endelig en Helmut der. Der ligger en Thor Helmut herinde. Hvis det var no. Der er en booster derovre. Frisk Thor vest ovenpå. Jeg har frisk vest. Jeg har en stok til dig. Okay, skal vi ikke lige, vi skal lige passe på op i de klipper derop. Har du lootet husene? Nej, nej, jeg har rendt rundt bare tjekket op imod, om de kom. Var det imod os? Jeg tror ikke, du er imod os. Ser. Herovre. Ser han på væggen. Ser du ham? Han har en big gun. Hvor langt hovedet? Helt op ved skuret. Så op der, hvor vi kom fra? Ja, der hvor jeg har markeret. Gul. Og der. Ladies and gentlemen, welcome to my underground lair. Miss Mew Pew, tak skal du have for, tak for host. Har I haft en god stream? Det var intens derop. Ja. Velkommen til jer, der kom derfra. Er du på fuld helse? Ja, fuldstændig. Og yes. Jeg har lige fået en ekstra M4 her. Jeg er egentlig bare på at kigge efter et dot sight. Vil du have noget mere 556? Altid. Hej, velkommen. Hvad har I spillet? Der er 556 herinde og en skarl, hvis du har noget. Ja, jeg tager sgu lige skarren her. Hej med jer. Hej hej. Skal vi køre videre et eller andet sted hen, eller hvad, Ulf? Altså, vi vil jo godt bruge noget mere loot, ikke? Der. Det er jeg vi godt. Jeg tænker bare, jeg har en energy drink, det er det... Oh. We have friends! Kom ind med en granat. Hvor langt er du væk? Jeg gulhus, gulhus, høje gulhus. Inden i det, eller? Han løber bare bagved det. Men det var kun én, jeg så, så vi kan godt blive flanket fra den anden side. Ja. Kigger lige ud her. Chill Minecraft. Ja, det lyder rimelig tilbagelænet, det er sgu fedt. Jeg kan ikke se ham på bagsiden af det nu. Op i huset. Han er oppe på vores etage. Peak. Jeg ramte ham lige i fjæset. Han er oppe på øverste etage. Hvor blev hans marker af? Jeg ved det ikke. Der var en, der spredte efter mig, som jeg bare løb fra. Ja, det er fint. Jeg har dig.
Han blev ramt i fjeset op ovenpå. Ja, lad os bare tage bagsiden af bygningen. Hoppede han ud. Ser en her. Han knocked. Yes. Kan du komme ind her? Jeg ramte ham der. Jeg ramte ham. Kør os. Kill insta. Godt spillet. Har du noget? Var det dig? Jeg tror han nåede at kaste en granat inden. Okay. Jeg håber lige nu. Jeg har en energy drink. Men jeg satser på, at der er en af dem, der har et first aid kit, så. Ja, jeg kan også godt selv bruge den der, hvis der. Uff. Ja, ham her, han har to first aid. Der er red dot til dig. Suppressor til sniper, hvis du er her. Intens. Han har en kar. Nej, jeg har en SKS. Jeg har til gengæld en kompensator til din af jer. Tag kraftedet med en kar. Det skal ikke hedde sig. Må jeg være sød, ikke Ulf? Red Hvis dot. De har noget 762, så er det bare helt med det. Jeg har taget. Der ligger 556 på ham den anden. Men ellers noget, jeg er interesseret i. Han har en ban. Jeg har ikke så meget her. Du kan lige få her halvdelen. Ja, det er kun 10, jeg kan smide. Hvor lå ham den anden henne? Og bruger du også 762? Jeg har lige taget en kar. Nå. Altså lige før du skal holde det, hvis du kun har 10 skud til den. Jamen jeg har også Eller så skal jeg tage minien her. Eller jeg tager minien altså, her. Det må du sgu stille om, men kar er klart lidt nice om at åben. Ja, men så kan du få resten af det her 762, så kører jeg kun på 556, det har jeg ret meget af. Alright. Jeg har kompensator til din mini. Og din AR. Jeg har suppressor på den. Her er et red dot. Og kompensator til AR. Nu står jeg... Jeg skulle lige sige, nu står jeg lige midt i det hele. shit. Ja, det var også dumt, det der. Kommer han nede ind. Tror du ikke? Jeg tror, vi har et par sekunder, inden de er her. Vi skal til zonen, så vi skal tage bilen, tror jeg. Spørgsmålet, om vi skal tage bilen. Ja. Ramme ingen skid. Kan du tage bilen? Jeg holder ham nede. Hvor langt op er det? Han er oppe ved palmen der. Du kan se min marker. Der blev han ramt. Kom bare ind i bilen. Kør du? Kør! Ah! Jeg drikker lige en cola imens. Ja, gør det! Jeg stoler på dig. Ja, gør det! Ui! Vi er virkelig flugtkongerne i det her spil. Jeg flikkede ham ellers lige hovedet om deroppe. Ej, jeg fik ikke min bajer. Er det her en god idé at køre igennem? Jeg ved jeg sgu ikke, du bare kører. Så bare vi kører igennem den. Ja. Ej, der er nogen der! Jeg er nok. Jeg nåede ikke engang at se, hvad der skete. Eksploderede vores bil, eller hvad? Ja. Og du var bare sådan, kan jeg køre ned? Okay, du er nok. Shit! Damn. Det var dumt. Han stod altså bare med en bus som cover, altså. Det var meget sjovt spil at spille, synes jeg. Det var nogle meget fede kampe. Det var ret intenst. Jeg håber, jeg havde godt spillet over hos Mew Pew med Minecraft. Jeg har aldrig spillet Minecraft, men det er sådan, at jeg satser på om få år at spille med min datter, når hun bliver stor nok til det. Så skal jeg ligesom have hende i gang med computerspil. Hvad, Ulf, spiller din Kinect egentlig Minecraft? Ja. Det er sådan noget, hvornår kan man begynde på det? Roblox. Jeg tænker, det er sådan en god entry til at få Hannah til at begynde at spille computerspil. Altså, 4 år er ikke et øjeblik for sent. Okay. Jamen det er hun jo snart jo. Der er halvandet år. Hvad begynder man at spille inden? Jeg tror, jeg gav lige om en tablet, da han blev 4. Det kan også være, at det var... Hvad er et godt spil, hvis man skal spille computerspil endnu tidligere?
Men er der ikke sådan nogle bamsespil og sådan nogle tabletspil? Så hvor de sidder og prikker på det og sådan noget, og så skifter det farve eller jeg ved det ikke. Jeg personligt må jeg nok indrømme, at mit attention span har det svært med at spille, jeg ikke selv synes er sjovt. Ja. Skal vi prøve her? Det er tæt ved vejen. Ja, men vi skal vel in the cave. Jeg skal i hvert fald lige get rid of this shirt. Har du barn på vej, Mew Pew? Man bliver lettere at svige. Eller er det bare... Eller var det håbefuldt? Hvad? Jeg var bare inde i chatten, der skrev, at, at hun skulle have lært sin kommende datter at spille det. Så var jeg bare lige i tvivl om, det var sådan en... når jeg engang får en datter, skal hun også lære at spille det, eller... Om hun rent faktisk havde en datter på vej. Lejekontrakten udløber 2. i 9. Tillykke med det. Ej, hvor fedt. Er det en lille snidskutter, der holder der? Hvor? Brun? Ja, der er det. Lad os tage den. Vi er ikke alene om at prøve at få den. Men du lander først. Skynd dig at tage den, kom væk. Så han ikke kommer på. Jeg skal lige ned. Hvor er du henne? Jeg er heromme på den anden side af bygningerne. Jeg løber bare heromme af. Du kan se mig på kortet. Du har ham bagpå. Ja, jeg er på. Ej, han slog mig. Hvorfor hoppede han af? Der kommer nogle andre på en snescooter. Kør frem. Fremad, lige fremad. Bare kør op mod min gul, Åh, oh, shotgun. Åh, oh, shit. Og til højre. Øj, der er altså virkelig snescooter battle her. Ej, der er nogen, der allerede kørt ind her. Ja, vi bliver nødt til bare at køre ind bag dem, ikke? Se om du kan køre dem ned, måske. Wow. Oh, det er farligt. Vi har ingen våben. I see no gun. Nej. Skal vi bounce? Ja, det bliver nødt til. Vi kan ikke tage dem. Ah, jeg kan ikke... Jeg sad forkert. Tager du ikke en selv? Jo, men jeg kunne ikke forvente den. Nå. Jeg lige, man blev ja, kom, over kør! Vi skal altså lige passe på ham der med shotgunnen derude. Bare opad der måske. Er der noget compound heroppe? Ja. Her, på min gule marker. Der er lige her, jo. Står der en med en shotgun lige fjæset på os, men altså... Så ved vi, der er... Der er... Lad os få noget at skyde med at komme ned og hive dem. Ja, men jeg tænker, en gentleman shotgun ikke er godt nok. Vektor! Der. Tag de rigtige våben. Jeg skal lige have healet op også. Der ligger bare shotguns herinde. Jeg har en vektor, det er det. Jeg skal lige tage den her energy drink. Hvordan er dit health? Skal du have en bajer? Ja. Jeg er så tæt på fuld, som jeg nærmest kan komme. Ja, du kan godt lige bruge en bajer her. Tag en bajer. Om jeg har en bajer kørende, er det jeg mener. Nå, okay. Så jeg ryger sådan næsten på fuld. Har vi lootet det hele her? Har du været inde i den her? Ja. Alright, jamen så er det vel bare Så er superkampe hernede. Ja, jeg er lige lidt bag dig. Ja, jeg venter. Jeg kører ikke så hurtigt. Jeg har 2 shotguns og en etter Helmut og 0 vest. Jeg har en Vektor. Tag det stille og roligt.
Tænker ikke, vi skal larme så meget. Der skal vi bare run in. Skal vi bare løbe ind. Og så skyder du dem lige i fjæset med en shotgun. See dead people. Du har ikke noget 5-5-6, vel? Nej. Ah, de sidder bare og camper. Hvor er han? Og derop. Ah, op på kassen der. Jeez. Fuck. Men han var bare gået machine gun på den. Skulle han bare ligge og være dygtig. Hey, du ved, jeg skal lige sparke lige om kammerat af helvede til. Der går lige et minut. Hmm. Vi blev fuldstændig wrecked, det er rigtigt, Serka. Herlig kvalme, man døjer med hele tiden. Forsvinder efter et par måneder, sagde min kone. Det er sgu ikke alle, det gør med. Der er sgu nogen, der har det hele tiden. Ja, så kommer der andre skavanker, det er rigtigt. Så, du ved, så er der bækkenløsning og alt sådan noget crap, ikke? Fire måneder med kvalme. Jamen, du ved godt, hvis man har problemer med kvalme og sådan noget, cola hjælper altid, ikke? Bare masser af koffein ned til barnet. Så bliver man også dejlig livlig. Min kone kunne ikke røre rødt kød alle tre graviditeter. Ja, hvad fanden, var der noget Laura ikke spiste, da hun var gravid? Det kan jeg sgu ikke huske nu. Hvis det er, jeg render lige rundt lige og gør lige om sengen klar. Så ja, jeg kører det. Pro-tips. Der er ikke så meget, man kan gøre jo. Det er jo bare wait it out. Det er ligesom en prison sentence, og så kommer der en 18 års prison sentence lige bagefter, ikke? Først så bliver du straffet for at blive gravid, så bliver du straffet for at føde barnet bagefter. Det er lidt prison workout her i sympati. Har I fundet ud af, hvad hun skal hedde så? Ella? Og det er også et sødt navn. Hvorfor kan man ikke få lov til at lave sine workouts i fred? Hvad, har I overnatten børnegæster? Nej, overhovedet ikke. Jeg har en kammerat, der bor to huse herfra. Ah. Han har en knæ, der er lidt ældre end Liam. Men der har lugtet bare som om, der bare har siddet to teenager og bare hakket egen sin time. De lugter sådan nogle unger. Ja, det gør de. Jeg kender en, som hun var folkeskolelærer. Som sagde, når unger går i sådan 7. og 8. klasse, det der, de lugter værst. Der lugter de herreklam. Det er nok også fordi, det ikke er alle, der begynder at gå i bad hver dag og sådan noget. Altså, så begynder der bare at køre hormoner i kroppen på dem og alt muligt lort, ikke? Og så er det bare fucking disgusting, du. Skal vi gøre ligesom før, at hvis vi har assholes, tager vi laden? Yes. Vi har assholes med os. Også en, der er længere nede end os. To, faktisk.
Okay, og hvad går de efter? Der er to squads mere. Skal vi dreje? Vi drejer den første god building. Bageste god building. De lander på den forreste. Jeg har den bageste. Er der... Kom med et våben. Er dig der ved min bygning? Nej, det er det ikke. Hvis du har et våben, så er der en nede i stueetagen. Jeg har intet våben. Der er intet våben her heller. Run! Jeg prøver. Vi løber ned til den næste. Ja, jeg løber alt hvad jeg kan. Det er ikke efter dig. Nej, men jeg er da angst alligevel. De ved ikke, jeg har. Det siger du. They don't know. Og jeg er så angst, at jeg sidder og rykker mig i stolen også, når jeg prøver at juke. I don't have it. Gave it to me. The files are inside. Tro mig, som skolelærer kan jeg kun give hende ret. 7. klasse sidste år. Ja. Smell cats. Vi slap sgu væk. Vi slap sgu væk indtil videre. Nu har jeg da en molo, en pistol og en vest. Fint skal det være. Ja. Og en smoke. Der ligger en toertaske herinde, hvis du ikke har. Jeg har lige fået taske. Hvad har du for et våben? UMP. Der ligger en M16 her. Fedt. Det er en kombination, man godt kan bruge. Styre, så fucked up jeg. Helt vildt. Skal vi løbe videre op til den næste dør? Har du hjelm? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er der på taget her, hvis det er noget du gider hente. Der ligger en M16 i den lave bygning. Okay. Ellers er der bare dog shit. Dog shit. Det lyder ulækkert. Kom over. Skal vi tage den her scooter derhen? Ja, jeg går lige op og henter hjelmen. Ja, så dør jeg lige i red zone med den her scooter. Ja, det ville være en klassiker. Så går jeg lige op på taget i den her red zone. Nej, det er bare quick draw. Hvornår får vi... Altså, hvornår slipper vi af med quick draw max? I'm coming! Come on! I'm in! Ej, der var noget, der sprang deroppe igen, var der ikke? Jo. De er særdeles aktive. Tror du, der kommer nogen og smadrer os her? Du kan ikke køre igennem hegnet. Jo, måske. Jo, det kan du godt. Det kan jeg ikke. Det var den der metalting, eller hvad hedder det, cementting i bunden, der gjorde, jeg tænkte. Ja. Vi kunne også... Og mere M16. Kæft, det var flot der før, at vi bare stod med det hele og blev skudt på. Jeg har en flærgrænse, når vi kommer ind. Jeg har en AK til dig her. Den plejer du godt at kunne lide. Alright, det vil jeg egentlig gerne. Så har jeg en masse 556 til dig. Har du taget ammunition fra den pistol hernede? Der ligger en pistol uden ammo hernede. Det ved jeg ikke. Jeg tog en flærgræn dernede. Hvortaget, der lå en AK. Ude i forhuset. Vær lige opmærksom på, at der nok er nogen her, hvis du ikke har taget armoren. Smid en skar? Ja. Dirty boy. Jeg har SMG suppressor. Ja, nu er jeg skiftet til skar M16, så... Det var ikke dig, der havde taget armoren fra den pistol der? Jeg ved ikke om den har været der. Jeg tog en flærgun der. Det kan også være en bug. Might be a boomer.
Nå, så er Benson sgu i chatten. Satan. God aften, god aften. Og Ronny ja, er der. Ja. Hej, yes. Du har set før, der skød vi 80 ud af 100. Vi er pant desværre ikke alligevel, men sådan er det nogle gange. Og hvor langt er der til den zone der, Ulf? Ikke så langt. Ikke super langt. Spørgsmålet er, om vi skal op og hygge med de der tosser. Ja, det kan vi måske dårligt nu. Jeg har ikke noget mess rigtigt. Ja, jeg har også kun en bajer og 5 bandager. Hvad med lige at løbe op på toppen herop? Ved du hvad vi gør? Jeg har en flanger. Vi skynder os ind i zonen. Lad os gøre det. Vi kan også skyde den af her, så få en armored car. Fuck en armored car. Vi har vores pøllebil herover. Lad os tage den og komme ind og få træ og shit. Yes. Hvis vi kan nå det. We can try. Hvad skal vi køre imod her? Det er bare lort med lort på hele vejen. Vi har ikke lyst til at køre igennem San Martin, vel? Kan lige se. Ja, nu sker der bare ting i chatten. De skal i skole efter, bla bla bla. Jeg læser lige, når jeg kommer op og sidder på den her bil. Du kører bare. Ja, hvad fanden gør vi her? Vi kører herned, ikke? Det er ikke ind i zonen, jo. Men du vil den vej ind, eller hvad? Så ind over terrænet der. Det er mere, det er mere kuperet, end du tænker. Ja, men jeg kører jo også sådan en her buggy. Lige meget. Fordi jeg tænker, hvis vi krydser ind over her, ikke? Ja. Yeah. Så kan vi... Kan vi ikke smide os ud? We are stuck! No! Oj. So much hate! Haters gonna hate. Jeg har fået den nye skærm på, fætter. Jeg skal lige vende mig til den, kan jeg mærke. De bliver ved med at kunne skyde på os her. Hold da op. Skulle man lige... Det er ærgerligt, der ikke er sådan en all-chat, hvor der står... Så man kunne spørge, om de havde nok kugler til det der, eller om det var en dårlig idé. Hvem vil tage den bakke derop? Den der knold lige der, og så lige skyde på dem lidt. Vi har bilen til at køre videre væk. Jeg tænkte bare at køre godt ind, så vi kan få den her flærgården skudt af lige så snart cirklen ind. Ja, men det har da været meget sjovt at lige skyde på dem. Okay. Nå, nu hoppede jeg ud, fordi jeg troede, det ville stoppe her. Skal vi loot dem her, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Der var for eksempel first aid. Det er dig, jeg kan høre, ikke? Jo. Jeg tror. Jeg tror, Ulf. You think you tough? Vores venner må da snart komme. En toerhelm måtte være vigtigt. Jeg tager lige en chance at hoppe op på taget her. Der ligger en vest herovre. Jeg bliver nok skudt lige i ryggen. Eller hvad hedder det, en pande? Jeg prøver at sige. Det kunne jeg godt have brugt, inden jeg hoppede op på det. Tag det. Her, jeg tager lige den der pande, så mætter jeg lige op, og så er jeg klar. Og der ligger også en flærgun her. Okay. Nej, det gør der ikke. Det lignede en flær. Var det ikke? Åh, det var inde i den lave bygning, ja. Det er ja. Duckville. Den faldt jeg også for. Fucking snød mig. Og der er ikke noget her. Lad os komme længere ind så, ikke? Og så lad os... Get it on. Beep, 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 beep. Endnu en gang kører Ulf ind i ting, bliver der sagt i chatten. What? Det er yes. Det er 50-50, om han kører ind i ting, eller bilen eksploderer. Ej, det er faktisk okay, Mike. Der var det er ingen, Mike, der så The Getaway. Så det var faktisk... der fløj mævne på os. Det var ret godt. Det var helt roligt. Herinde. Eller... Nu er det bare langt ind i zonen, eller hvad? Sådan nordlig Los Leones, måske? Jeg har kørt ind i ting, det er det, jeg er blevet bedt om. Eller det var ikke en opfordring, eller hvad? Så holder vi dig bare her. Kommer en bil. Ja, den kører langt ned.
i byen. Tænker egentlig bare at bevæge mig den her vej nedad. Det var sgu lidt noget sovs, det der. Har du noget scope? Jeg har 2'er. Okay. Det er bare irriterende, hvis vi er nødt til at skyde... Åh, der holder en motorcykel dernede. Er du med på den? Ja. Hvis du ikke kører galt. I would never. Godt at se, at bilerne også kan lave et rullefald. Ja, vi skal have Cedric med på en gamer, det vil jeg rigtig gerne. Der bliver virkelig mobbet på dig i chatten, Ulf. Ja, men jeg kan ikke se det, så det er fint. Ja. Ja, du laver, du, laver de, du laver cirka de samme moves, som man kan lave i Rocket League, ikke? Kommer der en bil. Kør. Kør, god damn! Jeg har følt den der, den her vej. Yep. Bare kør og kør og kør og kør på den. Umiddelbart er der stadig crate. Ja. Wababui! Hep, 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 hep! Hvor skal vi køre hen og fyre den? Bare kør ind i byen. Jeg har sat en marker, så bare kør ind på den. Nå, nu er du kørt andet sted. Du kan også køre ned til de der vores klassiske hernede. Ja, lad os gøre det, så lad os håbe, at der stadig er... Folk er lidt nede med, at jeg har fået sådan en her at køre på, hva? I stedet for en skide... Shit bil. Man bliver så, der bliver skrevet, man bliver så glad, når det ikke går galt. Skal vi tage den her? Ej, så bakker du tilbage i mig! Nej, vi skal lige ned. Vi skal lige ned til næste. Nå, var det dernede? Ja. Okay. Jeg er på. Men altså, dernede, der bliver vi skudt af nogen, jo. Nej. Det er lige her, jo. Så bare ind i den røde bygning. Stop her. Yes, sir. Ej, jeg skal lige lade min flærgun. Vi skal også lige sørge for, at vi ikke bliver plukket. Oh, wow. Det bliver vi. Jeg er inde. Jeg har her. Er du okay? Nej. God damn it. Jeg har ikke særlig meget health. Der kommer granat ind lige med, tror du ikke? Nu kommer vores fucking flyver. Skal vi skyde os ud? Er der nogen, der sidder nær på ham der? Nej. Men der også, kunne også godt være en bag dig, Ulf. Inde i halen. Lad os se dem her. Så er de døde. Forlad. Stærkt. Jeg prøver at loot ham her, uden at blive skudt. Han har et 8x i hvert fald. Han har en M24, Ulf. Hvad er det? Nej. Hvad laver jeg? Kæft, jeg er så dårlig til at loot. Tag det, du skal have, Simon, hurtigt. Jeg fik et chok. Der er tre armer hernede med mig. Tror jeg, den er nede, ikke? Jo, her. Bare lige midt i en red zone. Jeg går lige indenfor. Okay, der er, det er lidt barnligt. Der er sgu ikke til begge to.
Hvad er det, du tænker på? Jeg skød jo en flare af. Det er helt fint. Det var det første, jeg gjorde, da vi landede. Det er okay. Så skød dem der på os. Nå. Hvis vi mangler en tredje mand, er jeg med på games. Det kan vi godt røgne i. Hvad mangler du, Simon? Jeg vil faktisk gerne have et 6 gange. Jeg er bedre lige den 8. Ja. Jeg mangler lige at se, om jeg kan loot ham her færdig. Jeg smider lige et 6 gange her på ham. Jeg har pande, jeg mangler ikke grips. Jeg har også flash eye, der er vertical grip. Jeg har smidt et 8x her på ham her. Jeg har 8x. Okay. Det var derfor, du kunne få 6'eren. Har det. Fanden, jeg har kun 2 kills. Der ligger masser af 5-5-6 på ham den anden. Jeg har 250 ekstra. Jeg har unødvendigt mange. Alright. Alright. Havde han et tick-pad til en sniper eventuelt? Det havde ham den første, jeg lootede, men han havde også en SLR, så det nappede jeg. Ja. Du har ikke en kompensator til en AR, vel? Jo. No. Jamen nu er vi jo okay med i cirklen, så hvad med at gå lidt sydpå eventuelt? Hvordan har dine armer det? Red zone igen, lige oven i os selvfølgelig. Min armer er lidt... Min armer er halvt død. Jamen hvad med din... hvad hedder det? Der ligger en her. Din Helmut? Den er helt frisk, du. Et, to... En etterhjelm? Er det det? Ja, jeg har toer. Nå, okay. Lignede bare sådan en motorcycle, Helmut. Okay, vi skal derned. Skal vi bare lige lade den der redzone do it thing, og så... Hvad sker der den her chat? Hvordan er du på first aid? Jeg har fik 6 fra ham den ene, så I'm good. Okay. Har du booster sådan noget? Jeg har 3 energy drinks. Det er virkelig mærkeligt, når man skifter til en større skærm, fordi at det der med, at man er vant til, at man flytter sin hånd en bestemt længde for at ramme nogen et sted. Jeg har ikke det samme recoil control. Skal vi bare løbe den ind, ikke, eller hvad? Ja, måske den her vej omkring. Ja, ned, ja, ikke hele vejen. Tror måske der er nogen bag ved os. Førte du nu? Det lød sådan, det var der ikke. Vi er okay lootet nu, ikke? Så nu ved vi det, nu vi dør. Men du er sikker på, at du render rundt med en Thor-hjelm? Jeg har Thor-hjelm på. Jeg er med en etter-hjelm. Jeg har Thor-hjelm på. Okay. Fint nok. If you're sure, you're sure. Altså, hvis Cyric og Ronny gerne vil være med i næste spil, så skal I være velkomne. Der er der full Monty. Har du suppressor på den sniper? Det har jeg. I have. Du har SLR. Spørgsmålet er, om vi vil lidt ind. Ja, det synes jeg. Måske ikke bare løbe. Du har rundt med et ekstra 4x, vel? Hørte du det? Nej, hvad var det? Hvad hørte du? Der er nogen, der trummer lidt. Er langt væk så, ikke? Et godt stykke væk, men når man kan høre trummen. If you hear them humming. Sidder med 2 tommer, 2 24 tommer. Jeg ved ikke, om det er i husene her, eller om det er helt inde i byen, jeg kunne høre det fra. Altså, jeg kunne ikke høre det, så det har ikke været her jeg i husene. Jeg har også ret gode ører. Skru lidt mere op her. Det her, men lad os bare få taget det her run, for det er jævnt nederen. Der kommer en køretøj. Og der er lootet her. Kommer en motorcykel. Kommer lige her på os. Ja, jeg vil bare gerne have et eller andet at komme i dækning. Jeg kunne ikke lade være. Makes two of us. Der har været lootet her. Ja. Der kunne potentielt stadig godt være nogen. Kunne da snilt.
Makes for some fun. Er langt væk de der to nerf herders. Nerf herders. De er herude af nu. Hvis jeg overlever 5-10 minutter mere, så er jeg tilbage. Hvis. Vi er jo langt inde i zonen nu, vi kan bare lægge os ned på buffen jo. Det er det sikreste. Er der noget vi skal skyde på det der? Hvis vi får øje på det. De er ude i det blå. Er de helt ude i det blå? Kun med klipklapper på. Kan du lige markere det for mig? Jamen altså, der er noget over ved compoundet her, jeg er rimelig sikker på. Og så er der noget herude et sted også. Vi skal også lige passe på, at vores to venner i buggen ikke lige venner, venter, vælger at kigge tilbage på os. Det gør de ikke. Famous last words. Fuck er de? Ser du nogle trommestikker? Det var derude af. Ser dem slet ikke. Er der vildt skur deroppe, eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Fuck, de er svære at se. Er nogen, der står og skyder efter os, det der? Nej, men det er herude af imod 130-agtigt, ikke? Det kan da ikke blive ved med at være sundt at være ude i det blå. Hvem var det, der skød dernede fra? Nu er der fly lige over os. Det dropper lige derude, Ulf. Skal vi løbe mod droppet? Var det det compound, vi lige kom fra, der blev skudt der? Ja, det kunne det godt være. Jeg tænker, vi skal løbe videre ind af nu. Kommer du med? Ja, om tre. Ja, jeg kommer nu. Det er sgu for risky. De kommer og er nødt til at løbe nu. Jeg tænker, vi tager en high ground her og kan plukke på dem, når de kommer. Åh, oh, lige på mig! Der var vores to venstre. Vores. For helvede. Nå, det tog ikke 5-10 minutter. Det var sgu en fejl. Der var vores, det var vores to buggy venner, 100% det der. Det kunne godt være, man kunne bare høre så mange fights derude, man kunne ikke få lov til at se dem. Vi stod bare med vores nice snipes. Det var kraftigt med tæerne. Men var der small break til han var tilbage, så? Det kan vi godt. Vi hopper lige over på den anden server der. Discord. Hørte du det, Ulf? Ja. Ejt. Det kunne være, at jeg lige skulle fejre dig med at gå ud og ryge, så. Jo. Goddag. Hallo. Er I så helt vildt klar? Det ved jeg ikke. Så du, hvordan vi spillede? Lad os lave om på det. Altså, jeg blev havlet i ryggen der, fordi du ikke havde mig. Jeg ved ikke... skal du ikke tørre i mig, det der? Jeg skal lige skrue en lille smule ned for Ronny her, for han var mega høj i mit øre. Sådan der. Men der kom en fjerde, eller hvad også, ikke? Jo, Cyric kommer også. Okay, og så går jeg lige ud og ryger, mens vi venter. Gør det, mand. Hvordan går det, Ronny? Ej, det går meget godt. Haft en fornuftig dag i skole. Så. Hvad vil en fornuftig dag i skole sige? Meget let. Jeg skulle sidde og...
havde haft geografi, hvor vi bare skulle sidde og se om vulkaner. Ja, det var også meget fedt. Og så havde vi bare skulle starte op på et nyt projekt. Så jeg sidder og stenet helt vildt. Det er så pimpen outfit, du har. Jeg tror, jeg skruer lidt ned for musikken her i spillet. Det er voldsomt. I mine ører i hvert fald. Jeg er slukket helt for musikken i lobbyen. Altså, du vil ikke vide mange. Jeg har ikke brugt penge på det endnu. Det er bare de her skins, du får igennem de forskellige ting. Mhm. Jo, så jeg kan godt gå så her. Som det vil være. Ja, den der. Hvad for noget? Jeg kan ikke se noget. Øjeblik. Jeg ligger med at... Nå, den der fab jakke, du har på der. Og sådan en pimpin' hat. Shit. Hatten, den er nice. Det er sådan en rigtig leder, skulle jeg på, ikke? Så kan man tage dem rigtig seriøst. Ej, faktisk jeg vil sige, hvis Lars lykkede den der på, ville jeg faktisk måske kunne tage dem endnu mindre seriøst. End jeg gør nu, og det er ikke ret meget. Men hvis han havde den der på, jeg er i tvivl om det ville være godt eller dårligt. Vi venter på dig, Sirik. Bare kom ind. Jeg smed lige link i Discord lige før. Der Ulf gik lige ud og røg, mens vi ventede på dig. Altså lille, jeg ved ikke om I har hørt, hvad vi jyder kalder vores kære statsminister. Nej, hvad kalder I ham? Lille Fadøs Lars. Nå. Hedder han ikke det alle steder? Jamen det er jeg har selv kun hørt det her i Jylland. Jeg skal lige have en lille fadøl, ikke? Ja, altid en lille fadøl. Så en god pølse indover. Han er så korrupt. Kommer du ind på Discord, Sirik? Han er inde på Discord. Jeg kan bare ikke høre ham. Ja, jeg tror, jeg har noget push to talk på. Ah! There you are. Det virker. Excellent. Hedder du også bare Sirik Sirik, hvis jeg skal søge på dig her? Det skulle det meget gerne være, ja. Jeg skal lige have startet gamet op. Nå, du er ikke inde endnu. Okay. Just say when. Will do. Crocs. Jeg kan ikke huske, har jeg Crocs i den her, det her. Ej, jeg har ikke Crocs. Det er tæt, jeg kommer på. Det er et par gummistøvler. Korruption er in the eyes of the beholder. Ja. Det er helt vildt det der med hende, hvad hedder hun? Britt Bager fra Venstre der. Bare, jamen, der er en, der gerne vil give 100.000 til mig, men så for at omgå reglerne, så får jeg ham til at give de 100.000 igennem 5 forskellige selskaber. For så er det jo inden for loven, jo. Men kan du ikke godt selv høre, at det lyder forkert? Altså... Det er jo præcis sådan, som folk, der sender penge i skattely gør. Jamen altså, vi følger jo lovgivningen i alle de lande, vi opererer i. Kræfterne nederen. Ja. Jamen det... Så jeg vil da ikke sige nej til 100.000, der. Nej. Så hvis vi bare lige kunne sende den her vej her, så... Men altså, jeg kan godt se dig prøve at opvise myndighederne om, at du ikke skal opgive, hvem det er, der du har fået 100.000 af. Vi andre kan jo kraftedeme ikke, altså man kan ikke, jeg har sådan noget 500 kroner stående på en gammel kapitalpension i Lollands Bank, der skal man jo kraftedeme sende al mulig dokumentation for grund af hvidvaskregler og sådan noget. Ja, blodprøver, den ene lunge og nyren og... Altså det er helt skørt jo. Så skulle jeg være inde. Vi gør det bare ligesom Britta Nielsen, hun havde vist det styr på noget over flere år der. Ja, og det var ret lang tid, hun kunne... Hun kunne køre den der butik der. Var det 111 millioner eller sådan noget? Du kan ikke modtage invite. Jeg tror lige, du skal sætte den der til, at du kan modtage invites. Åh, shit. Hvordan skal jeg ind og have den henne? Det gør du... Hvor er det, man gør det? Hvis du klikker ned på den der... Ja. Der er sådan en antenne der. Så tror jeg, receive all, ja. Sådan der.
Yeah. Hvordan går det op i Norge? Stille og roligt. Det, og du har taget den norske folkedragt på ind i PUBG. Ej, den nærmest den finske, ikke? Det er den finske. Ude i sneen i det der, så ind i en sauna bagefter. Ja, det er sauna-uniformen. Ja. Ja, og det er mig, der flyver jer til, så bare rolig. Det er... Du har fået tropehjelm, du har fået tropehjelm på nu. Ja, jeg tror også, jeg er pilot, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg tager piloten, så flyver jeg. Ej, den er fandme også fed, den hat der. Nej, vi har matchende tørklæder på, Cedric. Ja. Veninde tørklæder. Nå, nu er udtrykket klar. Så må vi hellere trykke klar. Jeg tager lige en rigtig hat på til det her også, så. Nu fik Ronny også pilotjakken på. Jeg prøver lige at finde min pilotting her. Det bliver sgu dem der. Ja. Så dem der. Ja. I like it. Ronny boy. Shenanigans. Så kører The God Squad her, ikke? Ja, lad os nu se, hvordan det går. Lad mig bare indrømme, at det er nok et par måneder siden, jeg sidst har haft PUBG startet op, så... Nå. Måske en lille smule rusten. Hvad spiller du, Apex? Jeg har spillet det lidt, men ikke så meget heller her på det seneste. Mm. Så bliver det lidt League of Legends. Jeg har spillet en del med Arkanisa. Ja. Og ellers spiller jeg Elder Scrolls Legends. Mm. Kort spil. Og så har jeg også prøvet kræfter med The Division 2. Hvordan er det? Det er okay. Det er lidt ligesom etteren i mange aspekter, men der er også kommet en del nye ting til. Så hvis man, kunne lide storylinen fra det første, synes jeg helt klart godt, man kan investere i toeren også. Mm. Mike skriver, at Division 2 er bedre end etteren i chatten. Ja. Det er du enig i, eller hvad? Ja. Fedt. Det er dejligt, når det er sådan. Jeg tror faktisk ikke... Jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet det ved. Mm. Altså, jeg kunne godt lide, rigtig godt lide etteren. Problemet var bare lidt det der med, at når du havde færdiggjort storylinen, jamen, så var der ikke rigtig så meget andet Dark Zone at tage sig til. Og med mindre at du ligesom havde tre venner at spille med, ikke, jamen, så var du ret lost i Dark Zone. Det var ikke rigtig noget for at gøre som single player. Okay. Jeg har ikke prøvet nogen af dem. Okay. Jeg har bare set flere spille det på Twitch. Ja. Hvor skal vi ned hen? Det ved jeg ikke. Skal vi bare hoppe Camp Bravo? Der var nogen, der lige tog en bajer der. Altså, det er enten Camp Bravo er jo meget sjovt, ellers så herover er jo også ret sjovt. Jamen, tag en beslutning. Vi tager gul. Blå. Ronny, confirmer. Ja, jeg confirmer. Ellers vil jeg tage ned i tampon. Ja, der er bare sådan nogle gode kampe, man har heroppe. Det er et bloody place, så det skal vi ikke. This guy. Tak for sub, fætter. Det er sgu da pænt af dig. At støtte en fattig Twitch-kanal. Jeg er Audi. I'm Audi. Jeg er også nu. Jeg håber, der er bad guys med. A sphincter says what? Der er en på min... På din hvad? Samme retning, ja, han lander godt. Der var en på min venstre. Okay, de er hurtigt nede. Er du sindssygt, de er langt ned. Godt være, vi skal overveje at tage... Hvad gør de? Som dem. De går helt ud. De går ud på stranden. Nogle af dem i hvert fald. Der er nogen, der lander shit, i bygningen. Shit, der er mange. Ja, vi tager de første hus. Jeg kommer ind til dig, Ulf, før. SKS. Hvad har du, Ulf? Skal vi bytte? Jeg har en M16. Skal vi bytte? Ja, jeg er død. Det får jeg SKS her. Du
tog så Amon igen din store hat. Jamen det var fordi du lagde M16, så skiftede den jo. Du tog Amon. Ser du ikke døde? Ja, der var to herinde, hvor jeg døde. Og den ene fik en M16. Så vi går over og hævner ham? Med det samme? Ja, skal vi ikke lige hurtigt se, om der er en vest herinde? Var der ikke? Der er en Vektort. Den tager jeg lige. Kan man ikke sætte ankel på en Vektor? Det kan. Der er en ettervest herinde. Det vil jeg gerne have. Skal der? Jeg har også et 2x, hvis du vil have det. Det er rigtig gerne. Har jeg droppet ude, når du kommer ud? Oh, shit, jeg var tæt på at skyde der, mand. Boss. Sad op på bakken. Det der, det var... Kom og løb lige her. Jeg takker. Jeg synes altid, jeg satte de skud der. Der kommer en herinde. Okay, der er en, der kommer ind til mig. Ja. Vi blev stormet, før vi stormede den. Ja. Gør så, Ulf. Vi er stadig i live. Er han i huset om der, eller hvor er han? Tror jeg. Der er en på vej ind til os. Ja, I er sækket. Kom ind til os. De løber lige ud foran, vores hus. De løber lige ud foran vores hus. Kom, bare kom ind, Ulf. Kom ind, kom gør dem færdig. Hvad er der kom? Ja. You talk too much. Nå, men jeg fik afsluttet en i hvert fald. Jamen det var godt, fordi det var den person, hvorfor fik jeg ikke kill på det? Det var mig, der fik den. Okay, det var ham, du nokkede. Alright, for jeg nokkede ja. Nemlig også en. Jeg hvordan kan jeg tabe den ildkamp? Det forstår jeg heller ikke, hvordan jeg tabte den ildkamp. Jeg synes, jeg ramte det skud der. Ej, der var også en, han kom bare løvende mod vores hus uden hjelm eller vest. Jamen ham der, ham der stod ud af vinduet og skød mig. Jeg synes fandme, jeg... nok våben. Jamen jeg synes også, jeg ramte ham... Jamen der også flere gange, synes jeg. Hacker. Helt klart hacker. Hvor skal vi lande? Make it cool! Det er irriterende, at vektoren starter i burst mode. Når man har sat sin SMG'er til at starte på auto. Men det er som om, du ved, de har ikke sat den til at starte på auto, de har sat den til at starte på et tick højere end single fire. Kræftet med irriterende. Og hvor tænker vi lander den her gang? Samme sted. Vi lander hernede, så det er et godt sted. Hvis... Ja, helt klart russiske hackere. Hvem andre hacker? Kineser selvfølgelig hacker også rigtig meget. Bare de ikke har indflydelse på, hvor vi hopper, vores valg det er. Hacks. Kineser kalder en AK-47. Nej. En Ray-K. Hvad har jeg? Jeg fik også et nyt system i dag. Mhm. And in Russia, you don't cheat. Cheat does you. Just you. Win. Jeg tror sgu vi er alene ham. Der er nogen, der lander over i den store by. Der er to squads.
Eller når du tager bare den bagerste af molerne. Ja, så han står selv sammen til den. Tager den store pind, så. Se om jeg kan ramme de to røde. Okay. Åh, oh, baryler. How you doing? Okay. Hvad med en taske? Så når det kører væk i, det ved du godt. Overvurderet, ja. Der ligger en der. Jeg har beryl SKS til at starte ud på. Det er sgu ikke det dummeste i verden. Og så har jeg nogle skud til dig, hvis der er. Der er QBU og mutant herude, hvis det er noget for nogen. Åh, oh, mutant? Ja, hvem sagde du mutant? Du er den eneste, jeg nogensinde har hørt, der sagde, åh, en mutant. Jamen, det er bedre end det, jeg har nu. Det er... Jeg kan også se K her. Ump. Thor Helmut. Thor Taske. Kæft, Ulf, han har det shit derovre. Nogen, der kan bruge et holo? Jeg tager gerne den der Thor Helmut. Og en 2 og vest. Okay, er nogen der vil have 3x? Og der er nogen der jeg har selv, jeg har selv taget et, og jeg hader det lidt allerede. Et 3x, det er lidt ligesom at blive at blive fistet i røvhullet, ikke? At en gang imellem så rammer det lige the spot, men de fleste gange er det bare smertefuldt. Jeg kunne egentlig godt bruge en 3'er til min kubu. Ja, jamen jeg har... Det stop. Jeg har til dig. Og vi skal halve langt, hva'? Eller vel langt. Der kommer nogen, jeg ser nogen over i første, de første hus over. Det hus, jeg lige har markeret der. Hvidt tag. Så står der et blot et eller andet ude foran. Altså nede i byen, eller her ved mig? I byen. Det har jeg markeret. Bare så jeg ved, at de er lige ved siden af os. Ja, han er på øverste etage i den bygning, jeg lige har markeret der. Forreste bygning står en blå kasse lige ved siden af vejskiltet, eller byskiltet. Det blå byskilt. Han hopper ud, så er det ham. Jeg rammer rimelig meget rundt og looter. Okay. Hvis jeg lige skal være... Fornuftigt. Ærlig. Han løber om bag bygningen nu. Han løber om bag bygningen derovre nu. Vi skal altså til at fremad. Og så skal vi passe på de der... skurke. I'm running. Heroppe i det her hus smider jeg et 3x med døren til det første hus. Jeg smider to. To stykker. Det er ondt. Og der er en til hver. Hvis du finder to af vest, må du gerne sige til Ulf. Jeg kigger lige ned mod de der. Sir, yes sir. Zonen indhenter os nu. Vi skal virkelig afsted. Run, bichachos! As fast as I can. Har I set Andy Sekis læse Trunk Squeeze Up? Nope. I will not move to a smaller room. I'm ready to kick some ass and chew bubblegum, and I'm all out of bubblegum.
Næret er meget mere gammelt spil. Ja. Jeg ved måske, hvordan det er gået indtil videre. I'm all ready to chew bubblegum and kick ass, and I'm all out of kick ass. Ja. Hvor er det? Det var nede i Painan. Ja, langt væk i hvert fald. Painan do, Painan do. Apropos gamle referencer. Så gengæld så har vi fået set så meget Madagaskar derhjemme, at Hannah, hun er rimelig god til at synge I like to move it, move it. I like to move it. Det er sat mig også rimelig morsomt, især hvis du går Kong Julian på den. Ja. Smækker lækker smuk, smækker lækker smuk. Smækker lækker, smækker lækker, smækker lækker smuk. Smækker lækker smuk, smækker lækker smuk. Nu det hedder... Det er en god film. Ja. Du er så smuk, behøver ikke bruge makeup. Store runde dem, så får mig til at gå amok. Du er så smuk, behøver ikke bruge makeup. Store runde dem, så får mig til at gå amok. Hvis du har Netflix. For jeg vil danse, danse. Ja, det har jeg da. Så ligger der jo de der... Kong Julian. Serie. Skal vi tage broen, eller skal vi løbe over vandet? Hvad gør vi? Ja, vi kan også løbe derop og løbe over. Så er der action. Jamen for alt. Så kan vi se, om vi kan finde nogle... Jeg prøver i hvert fald lige at komme ind i zonen her, og så tager jeg lige noget medicin. Men jeg tror også, at vores venner, de må være rigtig tæt på os. Dem nede fra byen. Er der nogen, der har et ekstra håndtag til deres til en AR? Jeg smidt et lightweight. Ikke det bedste til en baryler, men okay. Alt hvad jeg har. Og jeg har et half grip også egentlig. Der ligger extended macan, thumb grip, kubu. Har du et half? Prøv at skulle den der kubu. Er den bedre end en 16 eller hvad? Ja, det synes jeg i hvert fald på afstand, ikke? Ingen når du skal, når du skal på lidt længere afstand. Op. Jeg har en SQS. Vi har godt bytte, hvis du vil have en SQS, Ulf. Men okay, jeg kan, det hjælper selvfølgelig, at jeg kun kører 762. Men det gør jeg også kun, hvis jeg har den der. Vil du bytte? Nej. Nu kører jeg lige med en SQS, du. Jamen så lad os komme derudad. Den begynder snart at rykke, så vi du er godt derudad. Det er vi altså ikke. Det tager for dig, Jas, at vi lige sørger for, at der er nogen, der looter hele tiden. Altså, man kan altid lige opgradere på udstyr, ikke? Ja, der er nogen, der er ved at tømme alt deres utility herovre på den anden side af vandet. Okay. Ja, det kan vi også. Ja, det var fint, jeg ikke kom herovre. Du vil ikke over her, eller hvad, Simon? Du løber videre. Jeg vil tage den bro herop. Okay. Du har set Wow, til venstre. Sydvest. Bang op bakken. Ej, der var en på min højre side også. Vi hvorhen? Alle sammen. Var han tæt på? Den retning, jeg kigger i nu. What the fuck var det? Det håber jeg ikke, I kunne se. Det kunne vi ikke. Det kunne vi ikke. Der var ingen af os, der spektatede. Vi lå alle sammen, var nok. I kunne bare høre, det var talent, kunne I, ikke? Jo. Det lød i hvert fald sådan på redaktionen. Der var vores... Der var vores venner jo. Så ja, de kom lige pludselig på venstre side. Vi er ikke verdensklasse i dag, lad os bare sige det sådan. Ej, det har været lidt sørgeligt. Der er lidt langt til... Vi har været lidt langt fra kyllingen, ikke? Ja. Det er ligesom om, at de der gunfights, de udbliver lidt. Eller også er vi bare i den forkerte ende af dem. Ellers er det bare fordi, vi ikke har de samme hacks, som de har.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kommer til lobbyen, men det gør jeg heller ikke. Er I kommet til lobbyen? Nej. Okay. Ja, og mig og Ronny er ude, ser det ud til. Ja, jeg er helt ude i den lobby. Jeg er ikke. Nej, I står og blinker no connection. Jeg lukker lige spillet ned og hopper ind lige igen. Det ved den ikke. God gamle jobliste. Men joblisten... Joblisten kommer selvfølgelig frem inden bag ved PUBG. How to work this? Du kan ikke alt tabbe til et andet vindue og få PUBG'en lukket ned. Måske. Jo, jeg kan godt jeg kan godt komme ud over på min anden skærm, men jeg kan ikke lukke PUBG ned og når jeg åbner joblisten, åbner den på skærmen bag PUBG. Nice. Så hvordan jeg lige kringler den... nu tror jeg måske... Det kan godt være, at streamen lige ryger i 2 sekunder, men jeg tænker, jeg lige prøver at... Kan jeg bare logge ud? Jeg siger bare halleluja for 2 skærme, hvor jeg har sat joblisten over på den modsatte skærm. Ja, det er nemt at sige nu, ikke? Ja. Hvordan kan jeg lige... Det har jeg nemlig også gjort. Her. Lige, det kan godt være, at jeg lige forsvinder et øjeblik.